Paddy Zukanovic, og jeg er lige blevet 29 år gammel. Og jeg laver en masse forskellige ting, der har med musik at gøre. Altså, jeg er allermest sådan selvsikker, når jeg spiller musik. Og det er ikke sådan, fordi at jeg føler mig sej eller noget som helst, men jeg føler ligesom, at jeg har adgang til noget, som er meget, meget stærkt. Adi er oprindelig fra Sarajevo i Bosnien. Han flygtede som barn med sin familie til Danmark på grund af krigen. Interessen for musik har han taget med sig fra dengang. Da jeg boede i flygtningecenter, da jeg var sådan 4-5 år gammel, der fik jeg sådan et lille legetøjskeyboard. Og så var det bare sådan en leg at lytte til radio og så ligesom spille. Altså selvom jeg også legede en masse med de andre børn, så kunne jeg allerede dengang ligesom mærke, at der var noget, som var stærkere end at have det sjovt. Det fedeste sted for mig at være, er nærmest, når jeg spiller musik. Ja, der var et tidspunkt, hvor jeg ligesom kunne mærke, at jeg skal leve af at spille musik, og der var jeg nok 15-16 år gammel. Adi satsede alt på musikken. I dag har han blandt andet en konservatorieuddannelse og en Steppeulvenpris med i rygsækken. Drømmen om musik stopper dog ikke her. Jeg tror måske på et tidspunkt, så får jeg mere lyst til ligesom at arbejde selv og skabe nogle ting, som jeg ligesom kan fordybe mig i, i stedet for at være sådan en lidt hovedløs kylling, der render rundt og spiller med nogle forskellige rundt omkring. Det her med at have en ret heftig historie har gjort mig i stand til på en eller anden måde at kunne dele min virkelighed meget, meget tydeligt.